Hej. For at gøre Excel lige med Word, altså designmæssigt, så skal man jo for det første gå, hvor der står, altså trykke på View, som på det danske hedder Vis, Sidelayout, så fremkommer denne her side. Og så kan du jo nu gå, altså inputte tekst fra Word-dokument, for eksempel denne her tekst. Denne her tekst vil du meget gerne sætte ind i Excel-dokument. Så du siger copy. Og så går du ind på Excel igen, så siger du paste. Men så fremkommer teksten til at have to sider, altså ikke rækkefølgemæssigt, men to sider, to linjer på den ene side og to linjer på den anden side. Ja, det gider vi så ikke at have, så vi markerer de to linjer her. Hjem. Og så trykker man her. Merge. Og så merge cells. Så kommer en besked fra Excel. Så skal man jo trykke OK. Og så skal man trykke herop. Altså, at teksten skal være øverst op og øverst til venstre. Og så skal man trykke her. Wrap tekst. Så kommer den her. Og hvis man opdager, at teksten er for kort, så markerer man den igen, men med en celle mere. Så trykker man igen her. Merge cells. Bum. Så kommer teksten til at se sådan ud. Jeg kan tage den en gang til. Jeg går i Word-dokument. Så kopierer og paster jeg denne her tekst ind i en Excel. Så siger jeg paste. Men teksten er for lang. Så skal du lige markere denne her felt, og måske en mere. Så merge cells, sådan, at teksten skal være øverst højt op på siden, og øverst til venstre på siden. Så wrap tekst, så kommer den her. Men det ser ud til, at teksten er for kort. Altså, feltet er for kort. Så markerer man en til. Gør en step. Merge cells. Så kommer den her. Men det ser så ud til, at feltet er igen for kort. Så kan man markere 2 adgange, hvis det er det. Og så merge cells. Sådan. Men feltet er for kort igen. Så man gør det en gang til, indtil teksten passer ind i feltet. Altså, det man så fra begyndelsen af skal, det er, at når man har en Excel, så skal man ind på Vis, den sidste tab af Office, og så Sidelayout. Bum, så kommer den. Og senere hen, ja, så vil den se sådan der ud, hvor man bare har skrevet alle tekst derudaf. Og det gode fordel ved det er, at man kan sætte formler ind, hvor man kan sætte tal ind, men ja, det virker lige nøjagtigt som Word. Men i Excel, så har du flere muligheder for at arbejde med teksten. Og den sidste ting, jeg gerne vil vise dig, det er, at hvordan, når der står click to add header, her, når du skal skrive sidetal, der skal du bare skrive side 1, og ikke skrive side 1 af et eller andet tal. For så kommer det på alle sider, så kommer der at stå side 1 af 1. Og det er jo så sådan set forkert som sådan. Så hvis du har spørgsmål, så kan du lige så godt sende en sms eller sådan noget. Tak for det.